Og ja, jeg er selvfølgelig ikke den første kvinde på Frederiksberg. Og jeg bliver heller ikke den sidste kvinde på Frederiksberg. Men for indeværende, så bliver jeg nødt til at forlade den enklave kommune, som jeg elsker. Vel, tak. Så du flytter? Det bliver jeg jo nødt til. Hvad har du der? Hvad er det? Glenfiddich.